Det sidste i det her spørgsmål er, at jeg skal bevise dist-formlen for afstand mellem et punkt og en linje. Og jeg tror, jeg starter med bare at tegne linjen op. Og den linje, den har så en ligning, der hedder a gange x plus b gange y plus c er lige med 0. Og så har jeg et eller andet punkt, p0, som hedder x0,y0, som jeg så også har tegnet. Og hvad er det, dist-formen siger? Jo, den siger, at den mindste afstand fra punktet til linjen, og den ligger jo vinkelret ned på her. Så den afstand der, det kan vi kalde den, den er lige med, og så tager man simpelthen bare linjens ligning, men i stedet for x, så sætter man x0 ind, og i stedet for y, så sætter man y0 ind. Og så tager man, og det kan jo give, det kan give et både positivt og negativt tal, så derfor sætter man numerisk streger omkring. Den er numerisk, den virker sådan, at hvis man har numeriske minus 2, det giver 2, og den numeriske værdi er 2, det giver også 2. Så den numerisk tegn, det fjerner bare fortegnet. Og en afstand er jo altid positiv, så man sætter de der numeriske streger, fordi så ved man, at man har noget, der er positivt. Så det her skal man tage. Og så skal man dividere med kvadratroden af a i anden plus b i anden. Så det vil sige, at i virkeligheden er det der, det er jo længden af normalvektoren. Fordi normalvektoren for den der linje der, det er jo det, der står foran x, så det er jo a, komma det, der står foran y, så det er b. Det er det her, jeg skal bevise. Hvordan gør jeg så det? Jo, jeg går ind, og så sætter jeg, jeg tager endnu et punkt på linjen. Så nu tager jeg bare et eller andet tilfældigt punkt her. Og det punkt ligger jo på linjen. Så det betyder jo, at det opfylder linjens ligning. Så a gange x plus b gange y plus c er lige med 0. Fint nok. Hvad gør jeg så? Så tager jeg vektor p0. Og hvor stor er vektor p, p0? Jamen, eller hvor stor? Hvordan ser den ud? Altså, hvad er vektor p, p0? Ja, det er jo slutkoordinater minus startkoordinater, så det må være x0 minus x gange y0 minus y. Og så er der en ting til, jeg kommer til at tegne ind her. Eller jeg vil tegne linjens normalvektor ind, og den tegner jeg ind i det punkt her. Den lægger jeg ind her, så der ligger min normalvektor. Og som jeg tidligere har skrevet, så er den jo lige med a, b. Og så kan jeg jo prøve at se på det stykke her, som jeg har farvet orange, det her stykke, jeg kaldte for d. Det kan jeg jo i virkeligheden se, at det er jo sådan set en vektor. Jeg kan se, at der er en vektor her. Og hvad er det for en vektor? Ja, det er p0p's projektion på n. Så hvis jeg nu kalder det for vektor d, så skal afstanden her, det skal jo så være lige med længden af vektor d. Og d, det er p0p's projektion på n. Men jeg ved jo godt, det har vi jo haft i et andet eksamensspørgsmål, og det er jo altså også meningen, I skal vide det. Vi kender jo godt formen for, hvordan, altså for en vektors projektion på en anden vektor. Det er jo den her ab. Det er jo lige med a prikket med b. Så vektor a projiceret på b, det er jo så lige med a prik b, divideret med vektor b i anden, og så gange med vektor b. Og den skal vi så bruge på p0, jeg ved ikke, hvorfor jeg bliver ved med at sige det andet. På p0's projektion på n. Så vores vektor d her, den må jo så være lige med p0 prikket med n divideret med længden af n i anden og så gange med længden af n. Nej, ikke gange med længden af n, men gange med n. Så hvis vi prøver at gå ind og kigge, så hvilken rækkefølge vil jeg gøre det her i? Jeg tror, det er smart at gøre det sådan her. Så hvad betyder det? Det betyder, at længden af d, fordi det er jo virkelig den, vi er interesseret i, det er længden af d. Jamen, den må så være lige med, det her, det er jo bare et tal. Så længden, det er jo så den numeriske værdi af det tal. Og det nederste her, det er altid positivt, så det må være
PP0 prikket med N, det kan jo godt give et negativt tal, så derfor sætter vi numerisk tegn foran. Og så må det være længden af N i anden. Det er altid positivt. Og så gange med, og så er det længden af den vektor der. Man har, at det er en formel, som I måske har haft med Birgitte, og måske ikke, det ved jeg ikke. Men en konstant gange en vektor, længden af den, det her det er jo en ny vektor, længden af den vektor, det er den numeriske værdi af konstanten, gange længden af vektoren. Og det er så det, jeg bruger her. Så det er den numeriske værdi af konstanten, det er det her, og så gange længden af vektoren. Fordi det der, det er jo et tal, og det her, det er en vektor. Nå, jeg håber ikke, det forvirrer mere, end det gavner. Anyway, nu visker jeg lige en del af det her ud. Under andre omstændigheder, så kan I se, at vi skal have fat i... PP0, prikket med N. Og hvad giver det? Ja, PP0, det er jo x0 minus x, og det her det er y0 minus y. Og så skal det prikkes med a, b, fordi det er jo normalvektoren. Og så er det første koordinat gange første koordinat, så det er a gange x0 minus x, plus anden koordinat med anden koordinat, og det er jo ligegyldigt med rækkefølgen, for der står gange imellem, så det er b gange y minus y0. Og så har jeg lyst til at gange ind i parentes, så det bliver a gange x0 minus a gange x plus b gange y. Jeg byttede rundt heroppe, kan jeg se. Det betyder ikke så meget, men man skal jo gøre det ordentligt. Så det bliver b gange y0 minus b gange y. Og så bytter jeg lige lidt rundt. Så det giver a gange x0 plus b gange y0 minus a gange x minus b gange y. Og så kigger jeg lige lidt nærmere på det her. Fordi det forekommer mig, at jeg har set noget, der minder om det et eller andet sted. Hvor fanden var det henne? Det er jo noget med minus a gange x minus b gange y. Men prøv at se herop. Der står det der. Så det vil sige, da vores punkt x, y ligger på linjen, så gælder der jo, at x og y opfylder linjens ligning. Det vil sige, a gange x plus b gange y plus c er lige med 0. Men hvad betyder det? Ja, det betyder jo, at hvis jeg så trækker a gange x plus b gange y fra på begge sider, så kommer der til at stå c er lige med minus a gange x minus b gange y. Og det vil sige, det der minus a gange x minus b gange y, det er lige med plus c. Så alt i alt, så står der jo, at p0 prikket med n, det er lige med a gange x0 plus b gange y0 plus c. Og det kan jeg sætte ind herop. Så det betyder, at længden af d, det er så lige med a gange x0 plus b gange y0 plus c divideret med længden af n i anden, og så gange med længden af n. Men hov, her står et tal, og her står divideret med tallet i anden. Så der står i virkeligheden, vi kan jo gange denne her op, hvis vi vil, i tælleren, så der står i virkeligheden n divideret med n i anden. Og så går den der ud, efterlader et ettal ud med den, så det bliver 1 over n. Så alt det her, det er lige med a gange x0 plus b gange y0 plus c divideret med længden af n. Men længden af en vektor,
vil vi lige skrive a gang x0 plus b gang y0 plus c. Men længden af en vektor, det er jo lige med kvadratroden af første koordinaten i anden, plus anden koordinaten i anden, så derfor står der det her. Og det er jo lige præcis det, som jeg skal bruge. Det er lige præcis det, jeg skal bruge her, og jeg kan se, det er det, der står der. Så det her, det er afstanden mellem punktet og linjen. Det er lige med det her. Så har jeg bevist sætningen. Så er der ikke mere at sige om det.